Men vi har kommet ud af det. Vi har for eksempel taget jeres vagter jul og nytår. Og I har så taget Naser Khader fra os, og mange tak for det. Mange tak for det. Her synes jeg, at det er et værdigt offer, både radikale og konservative har lavet. Og vi er taknemmelige.